Hvorfor har du så kontaktet os? Det er fordi, at jeg vågnede op den her mandag morgen, hvor jeg skulle i skole. Og jeg troede ikke, der var nogen på kroen. Og der plejer normalt at være rigtig mange på kroen. Og så gik jeg ned for at spise min morgenmad, hvor jeg sad i udstuen. Og så lige pludselig, så ser jeg den her skikkelse af en hue. Og når jeg ser den her hue, så ser jeg også den her kop. Og jeg... Hvordan ser den her kop ud? Den har øjne, og den kigger på mig, og tænder, og den er virkelig skræmmende. Jeg kan ikke. Er vi klar igen? Ja, jeg er klar. Så. Er der andre, der kender til den her hændelse med koppen, eller koppen generelt? Ja, jeg snakkede med min veninde fra kroen om det. Ida hedder hun. Skal jeg bare starte nu? Det gør du bare. Så jeg kender godt til den der hue, men det jeg så torsdag, da jeg kom hjem fra skole, det må have været i sidste uge, det glemmer jeg aldrig. Så jeg kom hjem på kroen, og jeg tænkte, at alle andre må være ude at surfe, fordi der var sindssygt gode bølger, så jeg ved ikke, hvem ikke der ville til ud at surfe. Så kommer jeg ind i køkkenet, og så ser jeg bare den her drengeskikkelse, så bare bræser ud af døren og løber væk. Og så kigger jeg sådan lidt rundt i køkkenet, fordi jeg undrer mig lidt over det. Og så falder mine øjne bare på komfuret, hvor koppen den bare kigger på mig. Jeg kender godt til ham, og jeg har oplevet, hvor paniske folk her på kollegiet de har været. Så jeg tror helt klart, at de har fat i noget rigtigt her. Hvor tit har I så oplevet, at... Det er ham. Det er ham lige der. Hvad laver I? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad har I gjort? Det er dig! Nej, hvad mig? Det er dig! Hvad fuck er mig? Eller hvad laver I? Hvad